Det her det er en NATO Robotics D5 Wi-Fi robotstøvsuger. Og lad os lige se, hvordan den ser ud, når vi har pakket den ud af kassen. Det her det er, hvad du får med, når du får din nye NATO robotstøvsuger hjem til dig. Du får selvfølgelig robotstøvsugeren med i pakken, du får en laderstation, så får du filtre, og så får du en strip, hvis du vil have afmærket et sted, hvor det er, at du ikke vil have støvsugeren, den skal gå i gang med at støvsuge. Du kan også downloade en app til robotstøvsugeren, da den er udstyret med en Wi-Fi connection. Her kan du downloade nye software til din robotstøvsuger, når det er, den lige trænger til en opdatering. Du kan også styre støvsugeren via appen, for at gøre det rigtig nemt for dig. Du kan også starte og stoppe robotstøvsugeren via appen. Du kan også få meddelelser undervejs, når den er i gang med at støvsuge. Og så har du faktisk også mulighed for en rengøringsstatistik, så du kan bedre administrere robotstøvsugeren. Den rengør utrolig metodisk, når den går i gang. Og den har meget nemt ved at figurere rundt fra rum til rum, og derved gør alle rummene helt perfekt rent. Som du kan se, så er den faktisk formet som et D. Og det er der en helt speciel grund til. Ved at den har den her lige kant, så kan den komme helt ind til væggen, og så kan den få rengjort 100% derindtil. De skarpe hjørner gør også, at den kan komme ind i hjørner, hvor en normal rund robotstøvsuger har svært ved at komme til. Sidebørsten her på siden er også en af de ting, der gør, at den får rigtig meget snavs med, når den kører langs væggen. Den har det, som NATO kalder lasersmart navigering. Og det vil sige, at den scanner og kortlægger en rute, i stedet for bare at køre tilfældigt rundt, som nogle robotstøvsuger desværre har en tendens til at gøre. Den her kører super metodisk og sørger for, at der bliver rengjort over hele gulvarealet. Og så kan den faktisk også køre i mørke rum og endda komme under senge, sofaer og andre møbler. Og endda finde ud igen, hvor andre måske har en tendens til nogle gange at sidde fast. Du har også mulighed for daglig rengøring, og det kan du slå til via appen. Den vil selv køre tilbage til ladestationen, hvis den er ved at løbe tør for strøm, og hvis den ikke er færdig, så vil den også selv starte op og køre tilbage til, hvor den sidst sluttede. Den fungerer selvfølgelig på alle slags gulvtyper, så det er lige fra trægulv, klinker og gulvtæpper. Du har også mulighed for at indstille den til en spot clean, hvor den vil fokusere på et mindre område, og der vil den så støvsuge to gange for en rigtig god rengøring. Som en bonus, så har den faktisk en rigtig stor støvbeholder, hvor at alt skidt og snavs, det vil samle sig. Og så er den faktisk også rigtig god til hjem med husdyr eller allergikere.